taget denne her plastikblomst af klodser med, fordi at det netop er den her ting med at samle noget kunstigt med noget naturligt, så det er en imitation af noget naturligt, så det bliver ligesom noget tredje, som jeg synes er smuk, men også lidt uhyggelig. Det den her også kan, er, at man kan skille den ad i mindre dele, og så sætte det sammen på en ny måde. Min proces er sådan en undersøgende og improviserende måde at arbejde på og finde frem til noget, der samler sig og giver mening i en ny sammenhæng. Når jeg komponerer, så bruger jeg meget ofte tekst i min musik. Det kan både være tekst, jeg selv skriver løbende, et digt, jeg skriver løbende, imens jeg komponerer et værk, eller tekst, som er sådan en grundlæggende inspiration for værket. Så det kan være sammenhæng mellem ord og musik, eller sammenhæng mellem noget naturligt og noget kunstigt.